Et sprog er ikke bare et sprog. Det går hånd i hånd med kultur. International virksomhedskommunikation og spansk handler rigtig meget om kommunikation, som foregår mellem mennesker og hvordan man formidler til forskellige typer målgrupper. Jeg har altid arbejdet aktivt på at forbedre mine sproglige kompetencer inden for spansk, også uden for studiet. Jeg har eksempelvis både min computer og min mobiltelefon sat på spansk. Det er fedt for en sprognørd som mig at få lov til at arbejde med det i dybden på den måde, som man gør. Men også inden for kommunikationsdelen, at man belyser de her forskellige formidlingsstrategier og forskellige paradigmer. Der findes, det har været noget af det fedeste, synes jeg, at man får så dyb en indsigt i det, som man gør. Spansk, det var min helt store lidenskab, og det er det stadigvæk den dag i dag.